Ja, god formiddag alle sammen. Nu er klokken 10.00 på mit uge i hvert fald, og det betyder, at vi starter vores webinar om de regler om tidsregistrering, der jo træder i kraft 1. juli i år. Jeg hedder Ulrik Offersen og arbejder i Læser Groups marketingafdeling, og med mig i dag er min absolut skarpeste kollega, når det handler om HR og jura og ansættelsesret. Det er selvfølgelig dig, Mette Nørlem. Velkommen til. Før du får ordet og gør os alle sammen klogere, så har jeg lige et par praktiske bemærkninger. Og det ene er, at vi faktisk er rigtig mange til stede i dag, så det vil ikke være muligt at stille spørgsmål og få svar under webinaret. I kan godt stille spørgsmål skriftligt, og så kan vi vende tilbage til jer, hvis I har brug for det. Men det er ikke muligt at stille mundtlige spørgsmål. Derudover så vil I om et par timer, eller et par timer efter webinaret, få en mail fra os, og den vil både indeholde en optagelse af webinaret, og også de slides, som Mette gennemgår. Og så kan I i ro og mag sidde og læse dem derfra. Og med det, så vil jeg give ordet til dig, Mette. Tak. Jamen, så vil jeg lige begynde at skifte lidt i de her slides, og også godmorgen og velkommen fra min stol af. Vi skal lige her. Nu kører det helt. Nu er vi snart færdige, inden vi får kørt præsentationen hurtigt igen. Yes! Jamen velkommen til, og det vi skal her, sådan de næste halve time, 3 kvarter, det er dagens agenda. Og nogle af jer har måske allerede været på et webinar om tidsregistrering før, for vi holdt jo faktisk et i november. Der var vi spritnye og vidste faktisk ikke ret meget, fordi der havde vi simpelthen kun lige set reglerne komme ind. Nu har vi regelsæt, og de er vedtaget, og vi er også blevet lidt klogere. Så vi kommer til selvfølgelig lige at tage et kort overblik over reglerne, hvis man ikke har været ind over dem før. Også lige se de her krav, der stilles til arbejdsgiver. Så vil jeg lige sige lidt om, hvad vi faktisk ved mere om i dag, for der er noget, vi er blevet klogere på, og så er der desværre også noget, vi ikke er helt stadigvæk blevet klogere på. Så det vil jeg også lige prøve at snakke lidt ind i. Og ellers så kommer faktisk en stor del af den her tid til også at handle lidt om det her med, hvordan man kan komme i gang med at tidsregistrere. Jeg tror ikke, jeg lyver, hvis jeg siger, at det måske ikke har været den, som mange virksomheder har synes, det har været årets fedeste lovforslag, der er blevet vedtaget. Så jeg tænker, at jeg vil prøve at give nogle tips til, hvordan man kommer i gang med det, sådan så det bliver godt. Og det kan også være, at man kan faktisk blive klogere på det. Og så til sidst har vi egentlig samlet lidt nogle af de her hyppigst stillede spørgsmål, som vi har fået rigtig mange gange, og det kan være, der er nogle af dem, der også giver mening for jer. Så det er det, der er dagens program, så lad os kigge ind i det her med reglerne først. Jamen, jeg tror, de fleste af jer er helt klar over, at det her, det er regler, der kommer fra EU, og hvor vi gerne vil sikre, at medarbejderne ikke arbejder for mange timer. Altså den her 48-timers regel, som betyder, at man kun må have en gennemsnitlig arbejdstid på højst 48 timer over den her periode på 4 måneder. Det er det, der kom i EU-dommen, og udover det, så kom EU-dommen jo også med det her med, at det man gerne ville, det var, at medarbejderne faktisk skulle have lov til at kunne dokumentere, hvorfor, eller hvor meget de egentlig arbejdede, så at man var sikker på, at arbejdsmiljøreglerne blev overholdt. Dommen, og sådan set også det første lovudkast, vi fik, sagde også, at et andet formål var, at vi kunne tjekke hviletidsbestemmelserne. Det er altså det, der hedder 11-timers-reglen. Og jeg beklager, hvis det sådan siger lyde her i, det er Ulriks vækkeur, der vælter. Men vi er her stadigvæk. 11-timers-reglen, så er der det her med pauser, altså man har ret til en pause, hvis man arbejder mere end 6 timer, og så den ugenlige fridøgn. Og hvis nu nogen af jer sidder og tænker, det har jeg da hørt noget andet om, så lover jeg, at det vender jeg tilbage til, fordi det er en af dem, vi lige sådan har hængende lidt som en cliffhanger. Men jeg skal nok sige mere om det. Men det her, det var det, man egentlig oprindeligt ville med reglerne. Hvordan vil man så opnå det her med at give medarbejderne mulighed for at kunne dokumentere deres arbejdstid? Jamen det gjorde man jo ved at sige til arbejdsgiver, du har pligt til at indføre et eller andet form for objektivt, pålideligt og tilgængeligt system, som registrerer arbejdstid. Og formålet er som sagt at for medarbejderen og for selvfølgelig også arbejdsgiver, at man kan måle den her daglige arbejdstid for at se, om vi kommer over, eller vi holder os under de 48 timer i gennemsnit, som vi skal. Der var relativt få krav til faktisk det her arbejdstidsregistreringssystem, så det betyder jo egentlig, at I kan vælge den løsning, og det skal jeg nok sige lidt mere om senere hen, men der er jo mange muligheder for at vælge en løsning, for der var faktisk kun 2 krav til arbejdsgiver. Den ene, det er,
at I kan sørge for, at lønmodtageren til enhver tid kan se egne registreringer. Det er jo selvfølgelig også for, at man selv som medarbejder kan holde øje med, har jeg arbejdet for meget, eller arbejder jeg for mange timer osv. Den anden ting, det var, at der er et krav om, at de skal opbevares i mindst 5 år. Og det har vi også fået konstateret. Det gælder altså også, hvis en medarbejder fratræder, skal jeg sige, så skal I stadigvæk gemme data på de her medarbejdere i 5 år. Medarbejderen, der er fratrådt, skal ikke have adgang til egne data, men hvis en medarbejder kommer tilbage efter at have været rejst i måske 2 år eller noget andet og beder om de her data, så skal de altså gemmes. Så det skal I lige sikre ind i, at I også på fratrådte medarbejdere i den her 5-årsperiode. Ja, kort, så tror jeg, at de fleste har helt styr på, hvem der skal registrere tid. Det er jo lønmodtager, og en lønmodtager er sådan, hvis vi kigger på det rent juridisk, det er en, der modtager vederlag for udførelse af et personligt arbejde i tjenestesforhold. Det lyder meget juridisk, men det er det, der er definitionen. Men udover at man skal være lønmodtager, der modtager vederlag, så skal man faktisk også være omfattet af arbejdsmiljøreglerne. Og det er en super vigtig pointe for jer alle sammen, fordi det her, det er sådan nogle generelle arbejdstidsregler, vi har, men der findes virkelig mange særlige arbejdstidsbestemmelser. Og hvis man ikke er omfattet af de her 11-timers-reglen og alt det her, fordi man har andre arbejdstidsregler på sit område eller i sin branche, så er det altså super vigtigt, at I får kigget ind i at sige, godt, så er det jo det her, der gælder hos os. Og hvis det er dem, der gælder hos jer, og ikke de generelle regler, der gælder hos jer, så er det, så skal man ikke registrere arbejdstid i henhold til den her lov. Og det kunne være lastbilchauffører, der har helt særlige arbejdstidsbestemmelser. Det kunne være landbrugsmedarbejdere eller så videre. Altså vi har nogle grupper, som har nogle meget særlige regler for, hvornår og hvordan de skal arbejde. Og hvis ikke de er omfattet, skal de heller ikke registrere. Jeg tænker, at den gruppe, som I sidder med nu, det er funktionærer, administrativt personale osv. Og de vil jo typisk være omfattet af de her helt generelle regler. Så det er den her gruppe. Så kommer den her med, hvem der er undtaget. Og her vil jeg jo helt vildt gerne kunne sige til jer, at det har vi fuldstændig styr på, hvem det er. Det har vi bare ikke. Det er simpelthen det område, der er allermest uklar i den her retstilstand. Og det betyder jo også, at jeg kan ikke sige meget mere end det, vi fortæller nu, fordi det er det, vi ved. Jeg har lagt mig meget op af det, som nogle af de store advokathuse siger, noget af det, som de faglige organisationer siger. Men i bund og grund, så får vi jo først en endelig definition af, hvem der er undtaget den dag, hvor vi enten får en særlig bekendtgørelse fra ministeren, der uddyber det, eller hvor vi får nogle domstolsafgørelser, der siger, at den og den her type er ikke omfattet. Så her kan jeg desværre ikke give et super konkret svar, men lad mig alligevel gennemgå lige det, jeg ved. Fordi det vi ved, det er, at hvis man har medarbejdere i arbejdsfunktioner, hvor den her arbejdstidslængde, som følge af nogle helt særlige træk, simpelthen ikke rigtig kan måles eller fastsættes, så er man det, vi kalder selvtilrettelægger. Og en selvtilrettelægger er dels der, hvor man måske ikke kan, som sagt, måle eller lige konstatere, hvornår man er på arbejde, og hvornår man ikke er på arbejde. Men en selvtilrettelægger skal også være en, som faktisk fuldstændig selv kan fastsætte sin egen arbejdstid. Og det er jo lige præcis den sidste sætning her, der giver anledning til, at mange bliver i tvivl. Og det man kan sige, det er, at hvad nu hvis jeg arbejder hjemme hver dag? Er det så lige med frihed til at bestemme egen arbejdstid? Det kan det selvfølgelig godt være, men hjemmearbejde i sig selv er ikke lige med at kunne bestemme egen arbejdstid. For typisk, så selvom man arbejder hjemme, så skal man deltage i et møde, eller være tilgængelig, eller noget andet. Hvis man er forpligtet til at deltage i enkelte obligatoriske møder, så betyder det ikke omvendt, at arbejdstiden er fastlagt, fordi det kan stadigvæk godt være, at det bare fordi der ligger et møde i ny og næ, man skal dykke ind til, så er resten af ens arbejdstid egentlig fleksibel, og dermed så kan man være selvtilrettelægger alligevel, selvom man deltager i enkelte møder. Flekstid er der mange, der siger, jamen jeg kan jo selv stemple ud og ind. Ja, det kan man godt, men de fleste flexjobber har jo alligevel en eller anden fase for, hvornår man, en eller anden tid, hvornår man skal være der, eller være tilgængelig, eller noget andet. Så det vil heller ikke i sig selv betyde, at man var selvtilrettelægger. Så kan det være, at man egentlig godt har retten til at aflyse eller flytte et møde, men igen betyder det heller ikke, at man er selvtilrettelægger. Og jeg ved godt, at jeg sådan hele tiden taler for og imod mig selv, og det er egentlig meget bevidst, fordi det er for at prøve at fortælle jer, at det er rigtig svært at kigge på det. Der er ting, der var den ene vej, og der er ting, der var den anden vej.
Det, der er afgørende, det er helt sikkert, det kan jeg i hvert fald sige, det er, at man er nødt til at kigge på hver enkelt job. Man kan ikke sige, at alle direktører, altså underdirektører er fritaget, eller alle chefer er fritaget. Men det er helt 100% sikkert. Man skal kigge på det enkelte job. Og det er også helt sikkert, når det så er sagt, at så er det en indskrænkende fortolkning. Og man skal huske på, at det her, det er jo faktisk givet for at sikre medarbejderne en ret til at kunne dokumentere sin arbejdstid. Og siger I, at man er selvtilrettelægger, så tager I jo faktisk den ret væk. Derfor er der heller ingen tvivl om, en domstol, der skal sidde og vurdere det her, vil vurdere det ret indskrænkende fortolkning ud fra, om det er en medarbejder, der har lov til at fritage sig for den her ret. Skulle I have, og jeg er nødt til at sige, at jeg tror altså, det er virkelig, virkelig få, og efter min bedste overbevisning, så er vi oppe i nogle helt specielle stillinger, eller også så er vi oppe i aller øverste ledelseslag, og i hvert fald som minimum eller maksimum dem, der ligger lige under direktionen, der bare kan komme i spil til det her. Hvis I konstaterer, at man er selvtilrettelægger, så skal de faktisk stå i vedkommendes ansættelsesbevis, og det vil sige, så skal I altså enten ud og skrive et tillæg, eller sætte det ind i kontrakten. Og der vil jeg faktisk anbefale, at I på det tidspunkt, når I skriver den her undtagelse, faktisk egentlig skriver, hvorfor I mener, at vedkommende er undtaget. For står der pludselig et fagforbund, eller en medarbejder, eller en anden dag og banker på døren, så er det egentlig rart nok at sige, at vi gjorde det, vi traf beslutningen af den og den årsag, og den begrundelse. Så det giver god mening. Så det her svar, det må desværre hænge lidt i luften endnu, fordi det ved vi ikke så voldsomt meget mere om. Vi skal selvfølgelig nok følge op på det, når vi bliver klogere på det. Jeg synes, at mit princip vil mere være at starte med alle, og så undtage nogen hen ad vejen, end gør det modsatte. Så er der faktisk noget andet, vi godt ved lidt mere om, end sidst vi holdt webinar. Og det er jo noget med det her med, at vi har fået konstateret, at undtagelsesregistrering er nok. Og undtagelsesregistrering, det betyder jo, at man så egentlig kun går ind aktivt og registrerer den dag, man kommer senere, eller går og bliver længere, eller noget andet i den stil. Men mange har sådan en opfattelse af, at så kan vi bare lave et system, hvor man skriver ind, det var 2 timer, jeg arbejdede mere i den her uge. Og der er jeg nødt til at sige, I skal jo huske på, hele formålet med det her, det er jo, at systemet skal kunne tælle til 48. Så man er jo nødt til et eller andet sted at have medarbejderens almindelige arbejdsplan med ind i det også. Jeg tænker, et eksempel kunne for mange medarbejdere være det her med, at man skriver, jeg arbejder hver dag fra 8 til 4, og så står det som fast standardplan, og når så at man bliver længere, eller kommer før, eller noget andet, jamen så går man ind og ændrer det. Men det er ikke nok kun at skrive de 2 ekstra timer på. Maskinen, kan man sige, eller systemet, skal jo kunne tælle til 48, så på den måde skal medarbejderens almindelige arbejdsplan jo også være med i det her. Men det gør det jo lidt nemmere, hvis der ligger en standardplan, og så skal vi faktisk kun ind og registrere aktivt, når det er, der er noget, der er anderledes, end det plejer. Så det var den ene nyhed, vi ved noget om. Den anden, det var sådan lidt af den, jeg teasede lige fra starten, det er det her med, at det har været helt klart fra EU-dommen, det har været helt klart også i forordene til loven, at man skulle kunne bruge det her til at kunne dokumentere den daglige arbejdstid, altså den her ugenlige arbejdstid på de 48 timer, og også hviletidsbestemmelserne. Men lige nu har vi faktisk et andet svar fra beskæftigelsesministeren, fordi det beskæftigelsesministeren siger, det er selvfølgelig, at hviletidsbestemmelserne stadigvæk overholdes, men det er ikke nødvendigt at sikre komme- og gå-tider. Man kan godt nøjes med at registrere den daglige arbejdstid. Det betyder jo, og det må vi jo sige, selvom vi er mange, der ikke helt forstår, hvordan man kan registrere eller dokumentere hviletidsbestemmelsen, hvis ikke man har komme- og gå-tider på. Men helt sikkert så er det jo i hvert fald, at ministeren har flere stjerner på skuldrene end alle vi andre. Så når hun siger det, så er det sådan, det er. Og det betyder jo, at lige nu har vi en retstilstand, som gør, at man kan nøjes med at sige, når dagen er omme, jeg har arbejdet 8 timer, eller 7 timer, eller 10 timer, eller hvad det nu er, og så registrere det uden at angive, hvornår man kommer og går. Det er helt sikkert, det er sådan, det er, og det holder også lige nu sådan rent juridisk. Jeg vil godt sige, at herfra også af er vores klare anbefaling, og det ved jeg også, at der er mange andre, der går ud og siger, vores klare anbefaling er altså, I overvejer også at registrere komme- og gå-tid. Og det er jo mere fordi, så har I også den dokumentation for, at I overholder de hviletidsbestemmelser, der egentlig er. Men lige nu, så kan man altså nøjes med at registrere den daglige arbejdstid,
Så hvis man synes, det er fint nok, jamen så er man også helt compliant med lov. Det var reglerne. Så kunne jeg godt tænke mig at lige sådan prøve at give nogle af de ting, som vi har hørt og set omkring det her med, hvordan man kan komme godt i gang med tidsregistrering. Jeg vil sige lidt om den løsning, ikke den tekniske løsning, men hvad er det for en løsning, man i hvert fald skal have med, eller overvejelser, man skal have med, når man vælger løsninger. Så har vi også kigget lidt ind i, hvad er det egentlig for nogle guidelines, I måske som HR eller lønbogholder skal ud og lave nu her, for at klæde jeres medarbejdere på til det. Så har vi lige taget kort lidt med om, hvad er arbejdstid, hvad er ikke arbejdstid. Og så endelig så har vi lige dykket lidt ind i det her med, hvorfor skal vi egentlig registrere arbejdstid, og hvad skal vi bruge det til. Så jeg kigger ind i de her 4 punkter nede på det. Det første, det er, at som jeg sagde indledningsvis, så er det jo ikke fordi, at rigtig mange måske har syntes, det her det var det allersjoveste at skulle i gang med. Derfor er det også super vigtigt, at I kigger på at finde en nem løsning. Og når jeg siger en nem løsning, så er det en løsning, der passer ind i jeres virksomhed og jeres dagligdag. Og det vil jo sige, at kig ind i, spørg jer selv, jamen bruger vi mest PC'er, er folk mest på deres mobiler, har vi adgangskort eller chips eller noget andet. Fordi mange gange, så kan man sige, at hvis alle møder ind på pinden hver dag, så er det jo super nemt at sætte adgangskortet til og registrere, hvornår man kommer, hvornår man går. Men det hjælper jo så ikke, hvis man arbejder på distancen eller hjemmefra, eller på forskellige kontorer, eller noget af den stil. Så det er jo også noget at kigge på, hvor er det, men er det mobilen, folk har i hånden, er det en PC, man har nemt adgang til? Altså kigge ind i den løsning og sige, hvordan er det vores dagligdag er her hos os, og finde en løsning, der passer til det. Så snakkede vi om det her med undtagelsesregistrering. Det er jo også noget, I kan overveje, om det giver mening hjemme hos jer, sådan så I egentlig et eller andet sted siger, at vi har mange medarbejdere, der egentlig sådan faktisk i det daglige arbejder fra 8 til 4, så det lægger vi ind, eller 8 til halv 4, eller hvad det nu er hos jer, og så nøjes med undtagelsesregistrering. Så det kunne jo give god mening også at gøre det på den måde, for at gøre det nemmere for jeres medarbejdere. Så har jeg i parentes skrevet det her med undtagelsesgodkendelse, fordi det er jo ikke sådan, at der er noget krav om, at der skal være en godkendelse af de timer, der lægges ind. Det er selvfølgelig min klare anbefaling, at det gør I, fordi godkendelsen betyder jo, at hvis ikke man godkender, så står medarbejderens indtastninger jo bare til råd, og det er jo, hvis man kan bruge det her som et dialogværktøj, plus det, at man vil bruge det til selvfølgelig at sikre sig, at medarbejderne ikke, så er det en god idé, at lederen også indimellem kigger ind og får godkendt de her. Men det kunne jo også godt være, at man kunne nøjes med, at man kun godkendte, hvis der var afvigelser fra de 37 timer, også for at gøre det nemt for lederne, for mange ledere er sikkert heller ikke super vild med den her administrative godkendelsesopgave. Så synes jeg jo det her med at kigge ind i en løsning, hvor man siger, nu gør vi det nemt for medarbejderen. Hver dag, når klokken er 4, så får man en notifikation, har du husket at registrere? Eller hvis ikke du har registreret, så får du en reminder, eller et eller andet. Rigtig mange kalenderfunktioner kan også bruges til, at man lægger sin opgave den, og så registrerer den selv den tid, man har. Det kan også være, at den kommer op og siger, var du kun på arbejde i dag fra 8 til 4, og så siger jeg bare ja, og så godkender jeg det lynhurtigt. Så kig på alle mulige nudging-elementer, kan vi vel nærmest kalde det, som gør det nemt for medarbejderen at finde den løsning, der passer hos jer. Så kan man jo også sige, I kan også tage stilling til at sige, den her løsning, vi vil have, skal den bare registrere tid? Eller når de nu alligevel skal registrere tid, vil vi så egentlig gerne vide, hvad de laver? Så kan det jo også være en god overvejelse at gøre til det. Og endelig så er der også noget praktisk. Skal de her registreringer sendes til løn? Har vi folk, der har jobløn, så skal den jo ikke videre, men der kan jo godt være medarbejdere, hvor det faktisk er nogle data, der skal gå videre til løn. Så er det også vigtigt at kigge ind i, om den løsning, I har, faktisk understøtter det. Så til sidst skal I tage stilling til det her med at registrere pauser. Og ikke kun pauser, også andet fravær. Vi skal huske på, for eksempel så tæller ferie ikke med, når vi beregner den her 48 timers regel over 4 måneder, så trækkes den ud. Så det kunne jo godt være en god idé, at der også i den her løsning faktisk var taget højde for, at man fik registreret ferie, fravær og sygdom og alt muligt andet. Så kig på, hvad er det for en biks I går i hver dag, og find den løsning, der passer lige præcis og til jeres hverdag. Så er der guidelines. Det er jo sådan altid en god opgave at skal klæde medarbejderne på, og også noget, man måske synes kan være lidt træls at skal sidde og skrive, men det er jo i hvert fald en god idé at få det gjort.
Det første, det kunne jo være at sige til medarbejderne, hvornår er det, vi vil have, du registrerer daglig arbejdstid. Hvor skal du registrere det, men også registrerer du hver dag? Registrerer du en gang om ugen, eller hvornår gør du? Jeg tror ikke, jeg sådan tør anbefale, at man gør det ret meget mere end en gang, altså ret meget oftere eller sjældnere end en gang om ugen. Og det afhænger vel af, at de fleste af os kan have svært ved at huske, hvornår vi gik hjem fra arbejdet sidste onsdag. Så hvis det system her skal være pålideligt og objektivt, så vil det kræve, at det er registreret inden for sådan en periode, hvor man har en rimelig mulighed for at kunne huske, hvornår man rent faktisk kommer og gik. Så skriv til jeres medarbejdere, hvor de skal registrere, men selvfølgelig også, hvornår og hvor tit de ønsker de have det. Hvis I går til undtagelsesregistrering, jamen så handler det jo om at gå ud og fortælle det her med, at du skal bare registrere, hvis din arbejdstid afviger fra den fastlagte arbejdsplan. Og så kan være medarbejder jo eventuelt lægge selv sin egen arbejdsplan ind, for der er jo selvfølgelig altid nogen, der hellere vil møde kl. 9 og blive til 5, end nogen, der hellere møder kl. 8 og 4 osv. Så kan man lægge den, eller man kan gøre det fælles. Men gå ind og sige, at undtagelsesregistreringen også skal undtages, hvis det er det, I går efter. Så er det også nødvendigt, at I i forbindelse med det her kigger, hvad er det rent faktisk, I registrerer. Fordi det her, det er data. Det er data på, hvornår jeg har været her, måske også hvor, hvis det er det, den løsning, I går efter. Og derfor så bør I faktisk kigge ind i jeres privatlivspolitik. Det her, det er persondata, I har på jeres medarbejdere, så I er nødt til at gå tilbage og kigge i den privatlivspolitik, I har i forhold til medarbejderne, hvilke data I registrerer på dem. Også at sikre sig, at der står noget om, at I registrerer tid og arbejdstid. Og hvis ikke der gør det, så er I simpelthen nødt til at opdatere jeres privatlivspolitik. Hvis I har godkendelsesprocedurer, så skal der selvfølgelig også gives besked til medarbejderen om, at du kan forvente, at din leder godkender det her. Det gør han en gang om ugen eller en gang om måneden, eller noget andet i den stil, fordi det har man selvfølgelig også krav på og information om at vide, hvornår at det bliver godkendt, det man registrerer. Så er det sådan set altid ubehageligt at skal forudse uenigheder, men det kunne der jo godt tænkes at være. Og der kunne man måske allerede her begynde at skrive, hvad gør vi, hvis dig og din leder faktisk ikke er enige? Du mener egentlig, at du først gik hjem kl. 4, og din leder synes altså helt bestemt, han så du kørte ud med cyklen kl. 2:30. Så hvad sker der? Hvad gør vi? Hvordan løser vi uenigheden mellem dig og din leder? Selvfølgelig skal de gerne afklares i forbindelse med en eller anden form for snak under godkendelsesproceduren. Men hvad nu, hvis ikke der opstås enighed? Kan din leder så faktisk overrule, eller skal du så faktisk dokumentere, at du var her til kl. 4, eller hvad? Jeg ved godt, og det er sådan et rigtig godt juridisk princip, det der altid at forudse kritiske røster og problemer, men det giver bare god mening, at man allerede nu her siger, hvordan håndterer vi det. Igen, som jeg sagde før, ferie og fravær, skal det registreres? Det kan være, at vi gør det, det gør vi ikke, men meddel i hvert fald medarbejderen, hvad I tænker om det. Så tænker jeg faktisk også, at der er noget med det her, ikke hvis man stempler ud og ind, så stempler man selvfølgelig ud kl. 16:08. Men hvad nu, hvis man selv skal registrere sin arbejdstid? Er det så faktisk arbejdstid? Altså lige præcis, jeg gik 16:08:43, eller er det til hele nærmeste kvarter eller noget andet? Jeg tror alle, der sådan har haft med timelønnet at gøre, kender godt det der med at runde op og runde ned. Gør vi det her, eller registrerer vi præcis tid? Igen, skriv det ned, fordi ellers så risikerer I om et halvt år, og så står I med et hav af diskussioner om, jeg troede at det var til nærmeste hele time eller halve, eller hvad det nu er. Så skriv, hvad det er, I vil have, de registrerer. Så kan der også være behov for, at man tænker, gud, og sidste onsdag, den lignede helt sig selv, og pludselig kommer man til, gud nej, jeg var der gik før i onsdag, eller noget andet. Så medarbejderne skal jo også et eller andet sted gives en mulighed for at have besked om, kan jeg rette i mine registreringer, og hvornår kan jeg rette dem. Jeg tænker typisk, det vil være sådan, at man måske kan rette, indtil lederen så endelig har godkendt det. Men hvad så, hvis jeg opdager fejl derefter? Hvad skal jeg så gøre? Så alle sådan nogle ting er det jo super godt at få lavet nogle guidelines på, sådan så medarbejderne har et godt regelsæt for, hvad det er, der kræves af mig, og så vi ved at få det skrevet ned, undgår nogle af de her ting, som vi ellers kan blive uenige om. Så vil jeg lige dykke lidt ned i det her med, hvad er arbejdstid og hvad ikke. Og det er selvfølgelig dels for lige at klæde jer på til det her, men det er faktisk også for, at I kan klæde medarbejderne på, for jeg tror, at rigtig mange medarbejdere kan være i tvivl om, hvad er det, der er arbejdstid, og hvad er det, der er hviletid. Og jeg skal sådan lige indledning sige, at når jeg snakker om arbejdstid, så er det jo den her arbejdstid, vi snakker om i forbindelse med arbejdsmiljøreglerne. Det er jo ikke ansættelsesretligt. Altså det er jo ikke, om jeg får løn for
så mange timer, eller har jobløn eller andet. Så den der sådan mere ansættelsesretlige tilgang til, hvor mange timer jeg er ansat til, det er slet ikke det, vi snakker om. Her snakker vi simpelthen om, har jeg lavet noget arbejde, eller har jeg ikke lavet arbejdstid. Hvad er arbejdstid så? Jamen helt oplagt er det jo selvfølgelig at sige, den tid, jeg er på arbejdspladsen, det er arbejdstid. Og man kan sige, hvad så hvis jeg så skal transportere mig et eller andet sted hen? Ja, hvis jeg skal transportere mig hjem til mig selv, og det er min almindelige transport mellem fast arbejdssted og hjem, så er det helt sikkert ikke arbejdstid, så er det altså hviletid. Så selvom man bor langt væk, eller synes man skal køre hjem og bruger tid på det, så er det ikke i den her sammenhæng og klassificeres som arbejdstid. Men hvis jeg derimod transporterer mig for min arbejdsgiver, det kan være, at jeg har været på kursus, det kan være, at jeg har været til kundebesøg, det kan være, at jeg har været på en anden firmalokation eller noget andet i den stil, så gør man typisk det, at den transport, man har for arbejdsgiver, den tæller med som arbejdstid. Dog trækker man egentlig som regel den tid fra, som man normalt vil have transporteret sig for at komme hjem. Altså så hvis jeg har haft en time hjem til mig selv, og nu kører jeg så her fra Aarhus til Allerød, og det tager 3 timer, jamen så er det altså kun 2 timers ekstra, jeg har arbejdet, fordi den ene time havde jeg måske ikke kørt alligevel i forhold til den lokation, jeg arbejder på normalt og bor ved. Så er der et af de sværeste områder, det er det her med at stå til rådighed. Helt sikkert er det, at arbejdstid, hvis jeg står til rådighed, altså på arbejdspladsen. Det kan godt være, at jeg ikke laver noget, jeg har bare en overnatning, jeg skal være på arbejdspladsen og stå til rådighed, fordi det kan være, der pludselig er et eller andet, jeg bliver kaldt til. Og står man til rådighed og skal være på arbejdsstedet, så er der ingen tvivl om, så tæller det også med som arbejdstid. Og her er det igen selvfølgelig vigtigt at sige, at der kan være andre arbejdstidsbestemmelser. Blandt andet har man jo personer, som er ansat i døgnvagter på institutioner og sådan noget, og der kan altså være andre regler. Det her, det er de generelle regler igen, som jeg tager udgangspunkt i. Hvis man nu står til rådighed, men er hjemme ved sig selv, hvad så med det? Og det er måske nok det sværeste punkt at afklare her på, hvad arbejdstid er. Hvis jeg bare går derhjemme og kan lave, hvad jeg vil, og måske bliver jeg ringet op, og så skal jeg lige sådan i løbet af dagen fikse et eller andet, så kan det her rådighedstid godt registreres egentlig som hviletid. Men noget af det, man har kigget efter for at definere, om det er arbejdstid eller ej, det er egentlig mere, hvor meget jeg skal stå til rådighed hele tiden. Altså må jeg ikke lave noget andet, skal jeg springe det sekund, min arbejdsgiver ringer eller noget andet, så regner man faktisk også rådighedstiden som arbejdstid. Hvis vi så kigger på hviletid, så kan man sige, hvad med de pauser, man har på arbejdspladsen? Men pauser på arbejdspladsen er hviletid, hvis jeg kan helt frit bruge den til, hvad jeg vil. Der er jo mange, der stadigvæk spiser frokostpausen ved PC'en, eller har møde med kollegaerne, eller noget andet. Og hvis man gør det, så er det selvfølgelig også arbejdstid. Men hvis jeg har en halv time, hvor jeg kan gøre lige hvad jeg vil, jeg kan gå en tur, jeg kan køre hen og handle i Føtex, eller hvad pokker nu, hvis jeg helt frit har den, så er det ikke arbejdstid, så klassificeres det som hviletid, og så skal det selvfølgelig trækkes ud. Jeg sagde før, at det her transport mellem egen hjem og fast arbejdssted er heller ikke, arbejdstid, det er også hviletid. Og endelig er, som jeg prøvede at klassificere det her før med, at hvis jeg står til tjeneste hjemme hos mig selv, står til rådighed, så er det som udgangspunkt hviletid. Men det her med, hvis jeg hele tiden skal stå til rådighed, eller være klar til at kunne springe hver øjeblik det vil, så er vi altså mere over i at klassificere det som arbejdstid. Så det her, det er det, vi ved. Og jeg synes faktisk, at det giver super god mening, at I også tager nogle af dem her med til medarbejderne, for jeg tror, at rigtig mange medarbejdere kan være i tvivl om for eksempel transporttid for arbejdsgiver. Og når jeg tror, mange medarbejdere kan være i tvivl, så er det måske dels fordi de ikke kender reglerne, men det er også mange gange fordi, der måske står i en kontrakt, du får ikke løn for det her. Og det er også rigtigt, det forstår jeg godt, og det er de ansættelsesretlige perspektiver af det her med arbejdstid. Det er bare ikke det samme, jeg snakker om. Jeg snakker om arbejdstid i arbejdsmiljøforstand. Så derfor så giver det mening, at I også fortæller medarbejderne, hvad er det, der skal være med, når du tæller din arbejdstid eller ej. Ja, men så kan man prøve at sige, så er der jo hele det her, som jeg gerne vil fortælle lidt ind i, og sige, hvad er fortællingen om, hvorfor vi hele tiden skal registrere arbejdstid. Og der synes jeg altså, der ligger en god fortælling i det, fordi det her, udover at arbejdsgiver kan synes, at bureaukratisk og alt muligt andet, så er der jo ingen tvivl om, og så kan medarbejderne jo på den anden side opfatte det her som kontrol. Nu forsvinder hele min fleksibilitet, eller nu sidder min chef der og holder øje med, hvor meget jeg arbejder osv.
Og derfor synes jeg, der ligger en rigtig væsentlig fortælling i at sige det her med, de her arbejdsmiljøregler om tid, og mange andre arbejdsmiljøregler tid, det er faktisk for at passe på medarbejderne. Jeg tror, hvis jeg sådan prøver at skal lave en lille analogi på det, så giver det super god mening, at I alle sammen kender reglerne. Hvis man går på en byggeplads, så har man sådan en hjelm på for at beskytte hovedet. Og det giver jo super god mening for at passe på medarbejderne. Og i bund og grund, så er det helt samme princip det her, ikke? Vi vil gerne passe på, at du ikke kommer til at arbejde alt for meget. Og jeg synes faktisk, hvis man siger det på den måde, jeg siger det, så er det svært at synes, det er voldsomt usympatisk, fordi så er det for at passe på. Så det her, det er altså den arbejdstidsbeskyttelsesreglen, som er den samme som sikkerhedshjelmen på dem, der risikerer at få noget tungt i hovedet. Og det man jo vil med de her EU-regler, det er jo, at før, så kunne det jo godt være, at man arbejdsgiver ikke overholdt arbejdsmiljøreglerne. Og medarbejderne havde ikke muligheden for at kunne dokumentere det. Det var jo simpelthen det, der var årsagen til hele det her. Det var, at medarbejderen, som synes hun havde en sag om, hun arbejdede alt for mange timer, ikke kunne løfte den her bevisbyrde. Det kan en medarbejder nu. Man kan jo give mulighed for at dokumentere de her både overtrædelser, men jeg skriver også eventuelle overtrædelser, fordi det kan jo egentlig godt bruges før. Altså man kan jo godt bruge det allerede før som medarbejder. Hvis man siger, at jeg er faktisk kun ansat til 37 timer, men jeg kan egentlig se, at jeg i gennemsnit arbejder 42, så er jeg selvfølgelig ikke ude i at overtræde arbejdstidsreglerne i den her sammenhæng, men det kan jo godt være et sted, hvor jeg kan give en god dialog og have med min chef om at sige, jeg har måske faktisk for mange opgaver, eller er min løn egentlig for lille til det ansvar, jeg skal påtage mig, eller hvad det nu kunne være. Så det her, det giver altså medarbejderne en meget unik mulighed for at dokumentere, hvor meget de reelt arbejder. Så synes jeg faktisk også, der er en god fortælling i, det er i hvert fald noget af det, vi gør her i huset, også at gå ud og fortælle vores medarbejdere, at vi også som arbejdsgiver vil bruge det til at kontrollere arbejdsmiljøreglerne overholdt. Ikke på personniveau, altså det er ikke sådan, at vi sidder og kigger og siger, at du har kun haft 34 timer i den her uge eller noget andet. Det er slet ikke på den måde, men det giver jo et billede af, at hvis vi igen og igen har teams eller medarbejdere eller noget andet, der bliver ved med at bonge ud med de her mange timer, så er det jo der, vi har muligheden for at kunne gå ind og kigge på og sige, der er noget galt i det her team. Har de for mange opgaver? Har de for få ressourcer? Eller sådan noget. Så jeg synes også godt, at man kan fortælle medarbejderne, at vi bruger det til at sikre, at arbejdsmiljøreglerne overholdes. Til gengæld bruger vi det ikke til kontrol. Jeg tror rigtig mange, både medarbejdere og virksomheder, er super glade for fleksibilitet. Når vi har fleksibilitet i vores almindelige liv, så føler vi jo også, at der bliver vist tillid til os, og vi føler, at vores hverdag hænger mere sammen. Så derfor synes jeg også, det handler om, at man går ud og siger, at vi bruger det ikke til kontrol, men vi kontrollerer bare, hvis vi er helt oppe i den høje ende, at nogen ikke kommer til at arbejde alt for meget. Så har jeg til sidst skrevet, at vi vil også bruge tidsregistrering til, prik. Og det er jo fordi, der kan jo i bund og grund være andre ting, man kan bruge det til. Og det vil jeg nævne lige nogle eksempler på, som er mere sådan en ledelsesmæssig HR-overvejelse, som I kan gøre om, kan vi egentlig bruge det her til noget, når vi nu tidsregistrerer. Og det er ikke sikkert, I vil det. Det kan være, at I går ved den helt simple løsning. Vi skal bare overholde og være compliant med dansk lovgivning, og så er det jo selvfølgelig rigtig fint. Men det giver jo også nogle nye indsigter, når vi begynder at tidsregistrere. Og måske er der nogle af dem, hvor I tænker, det giver faktisk rigtig interessant viden for os. Og så tag det med, når I vælger det system, I nu engang vælger. Jeg har sagt et par stykker af dem. Opgaver, hvis man går ind og registrerer, hvad det er for nogle opgaver, man løser. Ikke bare siger sin arbejdstid, men rent faktisk kigger ind i, hvad det er for nogle opgaver, man løser på den tid. Så det er jo også et helt unikt dialogværktøj mellem leder og medarbejdere. Ikke kun på, hvor mange timer jeg arbejder, men også, hvad jeg laver. Jeg tror, der er rigtig mange af os, der kender det at have opgaver, som vi faktisk synes, det er rigtig svært at sige, at det er en opgave, som min chef forventer, at jeg skal bruge 2 timer på, eller 20 timer på, eller noget andet, fordi det er sådan en opgave, der aldrig rigtig bliver færdig. Og her får man jo mulighed for at kunne få et indblik i at sige, den der opgave brugte du godt nok lang tid på. Hvorfor gjorde du det? Så kan det være, fordi den var sværere, end chefen troede, eller det kan være, det var, fordi medarbejderen egentlig lagde alt for meget i den, eller noget andet. Man får pludselig muligheden for at snakke om de her opgaver, set i relation til den tid, der bliver brugt på det. Så får man selvfølgelig et overblik over medarbejderressourcer. Hvor har vi medarbejderressourcer? Så var der det her med, at jeg sagde,
er der teams, der simpelthen har alt for mange opgaver. Altså sådan det der overordnede view, og det er jo også nogle indsigter, man kan få, når man pludselig tidsregistrerer. Så tror jeg har læst rigtig mange opslag på LinkedIn om nogen, der synes, at de her regler var dårlige, og de nedlagde både fleksibilitet og alt muligt andet. Og en af dem, der sagde det, at det bliver jo sådan noget micromanagement, så det her tid med, at lederen har tid til at støtte og coache, det bliver der slet ikke tid til mere. Og der kan man jo igen sige, at det prøver vi at vende om. Vi prøver faktisk at sige, at ved at kigge på tidsregistrering og opgaverne, så kan vi jo også måske få en leder eller en medarbejder se, om der er tid til i den her plan. For så skal man, hvis ikke der er det, skal man jo gøre tid til det. Men er der tid til, at vi har de der gode en-til-en? Er der tid til det, at vi kan støtte en medarbejder, coache hinanden osv.? Det giver det jo også pludselig et overblik over, hvis det rent faktisk er, at vi ved, hvad en medarbejder laver. Endelig så kan det være, at medarbejderne ikke bruger tid på det, vi synes er rigtigt. Så giver det også et god mening. Så er der mange gange det her med, at man skal i gang med et nyt projekt, så sidder man sådan og tænker, hvor mange timer skal vi allokere til det osv. Her får vi data forærende fra sidste projekter, og det vil sige, at hvis vi har projekter, der ligner, så er vi jo altså ret skarpt ude i sådan noget projektallokering, så vi næste gang kan sige, sidste gang, der brugte vi altså faktisk 174 timer på det her projekt. Det her det er nok nogenlunde det samme, og så kan vi allokere de samme ressourcer. Så har jeg været inde på nogle gange det her med, at de fleste virksomheder er ret optaget af det her med at prøve at skabe en eller anden work-life balance for medarbejderne. Dels for at fastholde medarbejderne, men også for de medarbejdere, som bliver syge af at gå på arbejde. Det hænger ikke godt sammen. Så det giver jo også mulighed for at kigge ind i og sige, er der faktisk mulighed for at skabe den her sammenhæng med de arbejdere. Så kan det jo være, at der er nogle helt andre muligheder. Jeg har ikke sådan en meget stor kreativitet, men jeg fik faktisk et godt input fra en af mine kollegaer med det her med, at hvis nu vi for eksempel, når vi registrerer, at vi møder om morgenen, også registrerer, hvor vi fysisk er, så kunne det jo faktisk være, hvis jeg nu opdagede, at Ulrik han var på kontor i dag, så tænkte jeg, så skal jeg derind, fordi så skal vi drikke kaffe sammen, eller det kan være, at vi kan se, hvis vi ved, hvor folk er henne, at det faktisk er om tirsdagen, der er flest på kontoret, så er det den dag, jeg har kage med, eller hvad ved jeg. Der er jo nogle tekniske muligheder i det her, hvor man måske også kan tænke, det her, det kunne vi godt tænke os at vide, og så kunne vi få det med ind i det her tidsregistreringssystem. Vi vil i hvert fald prøve at finde på mange flere kreative løsninger, og det tænker jeg også, I skal gøre hjemme hos jer og sige, er der noget indsigter, vi kan få i det her, som vi faktisk synes giver super god mening, så det her ikke bare bliver en voldsomt sur pligt. Til sidst, så vil jeg sådan prøve lige bare kort at stikke ind i nogle af de her spørgsmål, som vi har fået rigtig mange gange. Den ene, det er, om det her, det er alle virksomheder. Og der er det meget kort svar, det er det. Det er alle virksomheder, uanset størrelse. Man er altså ikke undtaget, hvis man er lille eller noget andet den stil. Alle virksomheder skal tidsregistrere. Det er selvfølgelig sådan, at da man skal være lønmodtager, så kan der jo være en enkeltmandsvirksomhed, som ikke har nogen ansatte. Den enkelte vinduespudser eller noget andet, der kun er sig selv. Men han er jo typisk også ejer af virksomheden, og dermed ikke omfattet af de her regler. Men selvom man kun er en vinduespudser, har man så to vinduespudser, lærlinge eller svende eller noget andet, jamen så skal de altså også registreres tid. Så der er ikke nogen nedre grænse for, hvilke virksomheder, der skal registrere. Så er der det her med CEO, er han undtaget, og det er han, og det er uanset om man er en stor eller lille virksomhed, hvis man er CEO eller ejer, fordi hvis man er ejer, er man nemlig ikke lønmodtager, der er man øverste leder, og så er man simpelthen per definition ikke omfattet af arbejdstidsreglerne. Derfor skal man heller ikke registrere, og man behøver heller ikke skrive det i en kontrakt, fordi de er simpelthen slet ikke omfattet af reglerne. Så derfor behøves de behøves ikke have et tillæg til kontrakten. Så er vi blevet spurgt nogle gange med det der, hvad med folk i seniorjob og flexjob og nogen, der har. Og man kan sige, at det her med, at man tidsregistrerer, det afhænger overhovedet ikke af, hvilken ansættelsesvilkår man er ansat under. Hvis man er lønmodtager, og hvis man er omfattet af de her arbejdsmiljøregler, så skal man altså også tidsregistrere. Så det, at man er flexjobber eller deltidsmedarbejder eller noget andet, det vil altså ikke alene kunne begrunde, at man er undtaget kravet om tidsregistrering. Og jeg ved godt, man kan sidde og tænke, hold da fast, vi har Ulla i flexjob 4 timer om ugen. Hun kommer jo aldrig op på de 48 timer, og nej, det gør hun selvfølgelig forhåbentlig ikke, men derfor skal man stadigvæk tidsregistrere. Så der er man nødt til at kigge på det enkelte job stadigvæk. Så er der sådan en lidt paradoks i det her, fordi vi har jo måske nogle ansatte, der har flere jobs. Og hvad så med det? Det kan jo være, at de arbejder 37 timer hos os, og så er man for øvrigt også lige ansat i weekenden på
tanken med sådan et par nattevagter, for at tjene lidt ekstra til det. Og så kan en medarbejder jo faktisk godt komme op over 48 timer ret hurtigt. Hvad gør vi så ved det? Og der er det meget vigtigt at sige, at en arbejdsgiver er altså kun ansvarlig for den arbejdstid, der registreres der, hvor man er ansat. Så man er ikke ansvarlig for, hvis nogen har flere jobs eller ej. Og det betyder jo sådan i realiteten, hvis vi skal oversætte det lidt til nogle uger, så betyder det jo i realiteten, at tager medarbejderen selv ansvaret for at overholde reglerne. Så I er ikke ansvarlige for andre aktiviteter. Hvor gælder reglerne? De gælder i Danmark, men jeg har også lige taget med, at de faktisk ikke omfattet for Grønland og Færøerne, så skulle I have lokationer der, eller skulle I komme derfra, så er I ikke omfattet af de her regler. Så var der, som jeg sagde, det her med et tillæg til ansættelseskontrakten. Det tror jeg har sagt, at hvis man er CEO og dermed omfattet, så skal man ikke have en kontrakt eller tillæg til kontrakten. Men hvis man bliver undtaget, fordi man sådan ud fra en konkret vurdering finder ud af, at man ikke skal være omfattet af de arbejdstidsbestemmelser, så skal det altså stå i kontrakten eller i et tillæg til kontrakten. Men det tror jeg har snakket ind i tidligere. Den sidste slide for mig handler lidt om det her med, hvad nu hvis en medarbejder nægter at tidsregistrere. Det er jo meget interessant. Vi er nødt til at sige, at der er ikke pålagt noget ansvar. Der er ikke pålagt nogen sanktion eller noget andet i selve loven. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at arbejdsgiveren har ansvaret for det her. Det er arbejdsgiver, der skal sikre systemet, og han skal sikre, at der bliver tidsregistreret. Derfor er det også arbejdsgiveren, der skal komme efter medarbejderen, hvis ikke man vil tidsregistrere. Og det betyder jo i realiteten, fordi det er jo en kontrolforanstaltning, det her. Og det betyder i realiteten, at ligesom alle andre kontrolforanstaltninger, hvis medarbejderen nægter, jamen så må arbejdsgiver have sådan de der almindelige ansættelsesretlige kort op, advarsel, afskedelse eller noget andet i den stil. Så jeg vil ikke anbefale, at I bare siger, det lader vi selv medarbejderne om, fordi det vil ved sidste ende være jer, der står med ansvaret for det her. Så er det også super vigtigt lige at sige de her med, at de mange love lige nu fra, hjemles der mulighed for, at man kan fastlægge andre regler i overenskomster. Det gør der altså også på det her område. Derfor hvis I omfatter en overenskomst, så er det altså lige en god idé at tjekke ind på, om der skulle være nogle andre regler, der gælder for jeres område. Enten arbejdsmiljøregler, altså som kommer fra det sådan lovgivende sæt, men også noget, der er aftalt i overenskomsten. Så tjek lige ind på det i forhold til, om der er forskelle der. Der er jo blandt andet nogle overenskomster, hvor man laver de her time options, hvor man faktisk kan arbejde mere end 48 timer om ugen, og så er man jo undtaget af det her. Så kig lige ind i overenskomsten. Det sidste, jeg vil sige, det har jeg egentlig også nævnt før, det er det her med, der kan altså være andre arbejdstidsregler for andre brancher, så det er meget vigtigt, at I også siger, er der noget særligt, der gælder for os eller vores typer af medarbejdere, fordi så er de regler selvfølgelig stadigvæk helt stående til troende, og så skal I endelig rette jer efter dem. Jeg tror, det var det, jeg ville sige her fra mig af. Jeg siger tak for ordet, og så smider jeg den lige tilbage til dig, Ulrik. Ja, tak for det, Mette. For det første, jamen tusind tak, fordi du gjorde os alle sammen klogere. Det var meget spændende at høre. Jeg vil lige slutte af med at fortælle et øjeblik om de løsninger, som Lesser Group tilbyder inden for tidsregistrering. Fordi mange af jer sidder måske derude og har fuldstændig styr på, hvad I gør per 1. juli, men andre gør måske ikke. Og jeg vil fremhæve 3 løsninger, vi har på hylderne. Den ene, det er egentlig Danløn og ikke mindst Danløns app. Fordi det er sådan i dag, at Danløn ganske gratis stiller en app til rådighed til medarbejderne. Der kan medarbejderne i dag blandt andet se deres lønsedler og registrere udlæg og kørsel og timer, og de kan også ændre stamdata og andre ting. Og der arbejder vi benhårdt på at tilføje det her med tidsregistrering inde i appen som en fuldstændig gratis funktion. Det bliver senest klar den 1. juli, men det som alt peger på, det er, at appen vil være klar allerede slut maj. Den anden løsning, det er vores Employ-produkt, og Employ er sådan set et fuldt HR-system, der understøtter hele medarbejderrejsen fra rekruttering og til fratrædelse. Og der er vi også i gang med at udvikle en tidsregistreringsløsning, og hvis du sidder derude og bruger Employ allerede, jamen så vil tidsregistreringsløsningen blive en del af din Get Started pakke.
Så hvis du søger en kombineret HR og tidsregistreringsløsning, jamen så kan det være, at Imply er en god løsning for dig. Sidst men ikke mindst, så er der Let's Workforce, og her tilbyder vi egentlig 3 forskellige tidsregistreringsløsninger. Den ene, det er, hvis du kun skal registrere tid, så er der ligesom en overbygning, som handler om, at der også skal være mulighed for at registrere fravær og kørsel. Og sidst men ikke mindst, så kan Let's Workforce også bruges til vagtplanlægning. Så det kommer an på, hvad for et behov du sidder derude og har i din virksomhed. Det var egentlig det sidste ord fra os i dag. Lige om et øjeblik, så slukker vi webinaret, og så vil der komme et spørgeskema frem på jeres skærme. Og det håber vi, at I har lyst til at besvare, både så vi kan fortsætte med at lave vores webinarer endnu bedre, men det er også her, I kan tilkendegive, hvis I ønsker for eksempel at høre mere om Imply, så kan I sætte flueben der og lige tilføje jeres mail og telefonnummer, og så skal vi nok kontakte jer hurtigst muligt. Tak til dig, Mette, og tak til alle jer, der lyttede med. Ha' en fortsat rigtig god dag.